Mit navn er Sofie Rosten. Jeg er folketingskandidat for Inuit Ataqatigiit. Vi har en del grønlandske udsatte i Danmark, som har væresteder og grønlandske huse, som bliver benyttet i høj grad af grønlænder, der er bosat i Danmark. I dag er der en bevilling på husene og på værestederne, som forhandles over en periode af 1 til 2 år. Det synes jeg er uholdbart, fordi at man kommer til at stoppe nogle projekter, og jeg vil gerne være med til at finde en løsning, en langsigtet løsning for, at de væresteder og grønlandske huse, der er i Danmark, at de får et budget, der bliver lagt i henhold til den aftale, man kan finde i finansloven, i stedet for, at man skal ind og forhandle for hver gang, for hvert nyt år.